Velkommen til DM i Nineball. Vi har en 8. finale her mellem Kasper Christoffersen og Bahram Lofty. Og vi må nok sige, at det er meget usædvanligt, at to så ekstremt stærke spillere skal mødes i en 8. finale. Men det skyldes, at Kasper Christoffersen er stillet op useedet. Normalt ville de to være to spillere, som sagtens kunne spille selve finalen. Som sagt, det er 8-ball. Og det består i, at man skal slutte af med at potte den sorte 8'er. Og enten så har man de små farver, de hele farver fra 1 til 7. Eller også har man de store tal der fra 9 til 15, som er alle sammen halvstribet. Og i det her spil, der vil vi kommentere det med de små og de store, for nemheds skyld. Det er Bahram Lofty, der er ved bordet. De to spillere her, de kender hinanden ud af ind. De har faktisk dannet makkerpar internationalt. Så det er noget af et brag. Og det er jo trist faktisk på den måde for turneringen, at en af de to spillere skal forlade kampen om DM i 8-ball allerede her i 8. finalen. Så det bliver super, super spændende. Lofty har valgt de store i helstribet. Fik udviklet 9'eren, den værste ball, han havde på bordet. Og det er farligt, det han laver her. Der er en kæmpemæssig forskel mellem 9-ball og 8-ball. 9-ball har man ballerne i rækkefølge fra 1 til 9. Og her i 8-ball, der er der frit valg mellem samtlige 7 baller fra starten af. Enten de små eller de store. Og det betyder, at det er noget nemmere at rydde bordet i virkeligheden her i 8-ball. Så da Bahram Lofty her, han overlader initiativet til Kasper Christoffersen, så risikerer han simpelthen, at der bliver lukket. Det er typisk på det her niveau, det er meget, meget højt niveau, de to spillere kører på, at der bliver en indgang er som regel nok. Der kan være tekniske problemer, men de er så stærke i positionsspillet her, så lad os se, om det holder stik, at Kasper kan lukke herfra i første indgang. Man bruger ikke indgangen som sådan, men det er mere for ligesom at sige, hvad der foregår her. Der bliver simpelthen lukket med det samme, man har chancen. Vi kan se rent taktisk, eller strategisk, eller hvad vi skal kalde det. Der er sådan en stor en halvfarve, der blokerer ned i den anden ende til højre hjørnehul. Og det vil sige, den orange og grønne, han har dernede, og også den brune. Der er han nødt til at finde på noget for at kunne få potteballerne dernede. Det er umuligt at forudse en vinder her. De er i princippet lige gode, men der er en karakterforskel. Kasper Christoffersen er meget, meget velovervejet og bruger nogle gange rigtig meget tid, og Lofty, han er det er mere ud over stepperne. Lofty, han er hitmanden, altså ham, der bare potter præcist. Og Kasper Christoffersens kvalitet er det meget, meget velovervejet. Det kan faktisk nogle gange undre, at han er i stand til overhovedet at spille billigere af Kasper. Når han spiller så langsomt, altså man risikerer jo at tænke sig selv ud af spillet. Men han er en fænomenal positionsspiller, Kasper Christoffersen, og han har
ikke mindre end 20 DM'er på CV'et. Så uha. Ja, spørgsmålet er, hvad der skal ske her. Nu har han kun 3 små tilbage. Men hvordan kommer han videre herfra? Ja, det bliver tænkt godt over tingene her. Det er ligesom om, at han har rodet sig ud i noget her, fordi den der orange stribe der, den blokerer jo fuldstændig over for venstre. Ja, det bliver så fra den her vinkel højre hjørnehul. Jeg tror ikke på, at han kan lave noget herfra, og det vil sige, at han er tvunget til at prøve at lægge noget bras til loftet. Ja, der bliver godt nok tænkt igennem her. Kasper var, han havde udlægget, og var noget uheldig. Det er ikke så nemt at lægge ud i 8-ball. Der ligger jo 15 baller dernede, der skal trylles rundt på bordet og håbe på et pot. Det er ikke så nemt. Ja, han prøver at blokere derovre. Med den brune bal der. Og så er spørgsmålet, hvad ofte han kan gøre herfra. Tyndt snit her. Ja, det var ikke det bedste. Potter var jo godt nok, men nu skal jeg ned og potte på 9'eren der, sandsynligvis. Det vil sige, den gule, der ligger der ud for på midterhullet. Lang pot. Ja, den brænder han. Det kan vi godt sige her, det er meget usædvanligt, at der ikke bliver lukket med det samme. Og det var så åbenbart fra starten af et break, som altså var et dry break, altså hvor der ikke kom nogen baller i hul fra Kasper. Og det er kompliceret bord. Det er usædvanligt, at der ikke bliver lukket med det samme. Det kan man godt sige, 8-ball, det er den, der får chancen. Går simpelthen efter at lukke, smide samtlige baller i, og så slutte af med den sorte 8. Ja, orange går jo ikke, men det gør den grønne. Og spørgsmålet er, hvordan han spiller oplæg bagefter. Ja, den skal ned i hjørnet her, og så sort bagefter. Og sort til midterhullet. Ja, det blev Kasper, der trak det længste strå her i første sæt. Noget usædvanligt, kan vi sige, at Lofty fik chancen, men ikke kunne udnytte det. Og udlægget går på skift. Man kan se, det gælder simpelthen om at støde vildt hårdt på udlægget her.
Og Lofte, han fik så både en lille og en stor i pottet her. Og reglen er så, at han har frit valg. Han må selv bestemme. Han potter, det vil sige, at han bliver ved bordet, og nu må han selv bestemme, om han vil vælge den ene eller den anden. Og det valg her, det er så det, der er gældende. Vælger de store. Og det vil sige, nu er det låst fast. Han har simpelthen de store gennem hele spillet, og omvendt Kasper har de små. Nu skal vi se, om det holder stik med, at der kan blive lukket i første indgang, altså simpelthen med rydder bordet. Ja, ofte han er en væsentlig hurtigere spiller end Kasper. Stor forskel på de to spillere. Ofte er mere sådan naturtalent. Med det hurtige spil, og Kasper er den tænksomme type. Men med, som sagt, 20 DM'er på CV'et ved Kasper, så er der ikke noget som helst galt i at spille på den måde. Men to forskellige, meget forskellige spillestil. Ja, så mangler han kun sort her. Og det er perfect position. Ja, og den er hjemme. Og der har vi så scenariet her. Altså, der bliver lukket i... Der bliver ryddet simpelthen. Fra hans første chance, Lofte her. Og der bliver udlignet til 1-1. Og der bliver vi spillet bedst af 15, det vil sige den, der først når 8 sæt. Så der er jo et stykke vej her. Men der er enormt pres på. Der er pres på at udlægge. Hvis man ikke potter i udlægget, så risikerer man simpelthen, at modstanderen går ind og lukker. Og derfor så udlægget, det er kanon vigtigt. Ja, der er potte her. Ja. Han får to store og lille i. Og så kan man sige, så burde man måske vælge de store. Men det er ikke sikkert. Det der afgør det, det er, hvordan ballerne ligger. Og vi kan se dernede bag rød og lyserød af de små farver, der ligger der en stribe der, som ikke har det så godt. Så det kan være, at han vælger de små her, selvom det er dem, der er flest af. Se de store, der ligger sådan en blå over ved banden der, som ikke er for smart. Det er lige før de små, det ligger bedst. Men som sagt, det er et brag af sammenstød her mellem to af topfavoritterne. Allerede her i 8-finalen, det bliver super spændende. Og det er fuldstændig umuligt at forudse, hvem der er dem, der vinder. De er i princippet mere eller mindre lige stærke. Det var ikke for smart, det han lavede der. Forkert tempo. Har stadigvæk brun selvfølgelig. Men jeg tror ikke, det var det, han spillede på. Man kan også se her, altså, hvor lang tid Kasper tager. Det er igen dels hans spillestil, men det er også nødvendigt i 8-ball her at give sig tid, når der er problemer. Vi er i Copenhagen Pool & Snooker House.
kolossalt mange poolbord. Rigtig, rigtig god stand er de. Fremragende sted. Copenhagen Pool & Snooker House. Det er ikke for smart, det han laver lige nu. Og det er ellers... Kasper er ellers fænomenal til positionsspillet. Det er hans helt store styrke. Det er den kvalitet, han har. Han er bedre end Lofty. Hvor Lofty omvendt er super god til at potte. Men han er lidt ude at rode med det her, Kasper. Ja, nu får han løsnet op dernede. Men det er heller ikke for smart, det her. De der to, den blå og lyserøde, der, de ligger i vejen for hinanden. Kan måske spille kombinationen. Det er det, han kigger på. Og det er sådan en, den er, jeg kan godt forstå, at han måler det, at den kan sagtens brændes. Det kan godt være, at det ser nemt ud, men det er det bestemt ikke. Den blå, den skal rammes rigtig godt. Ja, det løste han jo perfekt, men positionen, den er bare dårlig. Det var skidt. Altså, man kan måske sige, at han er så travlt med at potte den blå, at det var svært at have overskud til at spille position. Han er helt ude af den her. Det ligger helt forfærdeligt. Han kan ikke se grøn. Han har kun den lyserøde der og potte på. Ja, så gik det galt. Og igen, risikoen er, at Lofty han går ind og lukker nu. Der er problemer, men en af fordelene ved at komme til her sådan et stykke ind i spillet, det er, at der potter så mange ball, at det er noget nemmere at køre rundt. Se, spiller stinkende hurtigt. Ja, han har et problem med den der, hvor rød blokerer den orange stribede. Ja, så skal han have så position på den orange. Mangler kun to baller. Før sort. Det er det, han er nede og kigge på her. Positionen. Han viser helt tydeligt, hvor han vil lægge hvid hen nu. Det kræver perfekt tempo her. Ja, prøv at se der. Det er bare så smukt lavet. Det var det stød, der ligesom var nødvendigt for at afgøre sættet. Herfra kan jeg ikke se, at han har nogle problemer. Ja, sort han kan både vælge midterhul og hjørne. Valgt midterhul. Ja. Vi må sige, det var et sæt, som det var Kasper selv ude om. Han lavede indtil flere fejlstød i positionerne. Og til sidst, det håbede sig op, og det gik galt for ham. Så Lofty, han tager en føring på 2-1 her. Stadigvæk meget tidligt. Spiller altså, som sagt, bedst af 15, det vil sige den, der først når 8. Og det vigtige udlæg,
godt udlæg af Lofty her. Han får to små og en stor i. Det er, ja, de store der, de ligger bedst. Også typisk den måde, man tænker på i 8-ball. Har man nogle problemer, der er mere problematiske end andre? Så det er en rigtig god idé at komme af med dem med det samme. Det gør han lige med den grønne der, grønstrivede. Og ligesom, altså filosofien er, at har man problemer, så er det bedre at løse dem før som siden. I stedet for at udskyde problemet, så at løse det med det samme, hvis man kan komme afsted med det. Har tre stribede tilbage. Poolbord er jo ikke så stort som et hel masse kambole eller kejlebord, men han skal stadigvæk lige... han har sådan en speciel forlænger her. Det er den, den bliver sat i midt i køen. Altså mellem bundstykket og den øverste del af køen. Vi kan se, nu skruer han da lige af der. Den form for kø har den ulempe, at det tager ret lang tid. Nu spiller de her, spiller de pool her, de spiller ikke med tidsbegrænsning. Fordi det normale er at i moderne billiarder at have en forlænger, man skruer lynhurtigt op i bunden af køen, så simpelthen fordi så går det stærkt. Ja, mangler han kun to. Og så den sorte ligger jo fuldstændig perfekt derinde midt i. Den kan jo nærmest spottes fra alle sider, så det bliver nemt at få position på den. Og nu skal han bare op. Dermed for kortbanden. Ja, det ser godt ud her. Jeg tror, han lukker her. Det bør han gøre. Ja, så sort til hjørnet. Ja, så bliver det 3-1. God rydning her fra Lofty. Nu skal han til at passe på, Kasper, fordi altså det er jo helt tydeligt her, at det er en ligekamp. Det er det selvfølgelig ikke stillingsmæssigt, men... De er begge to uhyre effektive og kan lukke på hvis man ligesom rækker dem med en lillefinger, så lukker de. Ja, godt udlæg her. Kasper, han får både en lille og en stor i. Og så skal han ind og kigge på, hvordan ballerne ligger. Det er lige før, altså de der, de store, altså de stribede baller, der ligger bag ved sort, der, de ligger i vejen for hinanden. Jeg vil mene, at de små er bedst. Det mener Kasper også. Han ligger an til rød der. Har problematisk position, og den kan han få fjernet med det samme. Så har han kun den orange over ved banden, der er ligesom problematisk. Ja. Spiller han lidt hurtigere, Kasper. Prøv at se, hvor flot han får position her. Det er
Det er pool på højeste niveau. Helt perfekt. Og så fik han nummer to svær valg på det. Det er selvfølgelig ikke helt nemt det her. Må ikke han tager orange først ned i hjørnet. Og så grøn til midten. Og så skal vi lige se, hvordan han... Ja, sort den går jo ikke til... Den går jo kun til det hjørne, der er til venstre her fra kameraet. Ja. Lige blød nok, men den er ok, den der. Den bør han med lethed kunne potte. Det gør han også. Og det var vigtigt for Kasper ligesom at vinde det her, hvis han har været bagud 4-1 her, eller 1-4. Det havde godt nok ikke været sjovt. Og loftet kun skal nå 8. Så 2-3 her, det er stadigvæk meget lige. Han får to små potte her. Spørgsmålet er så, om det er dem, han vælger. Det vil sige, der ligger 5 små og 7 store på bordet. Så hvis han er tilfreds med de små, hvordan de ligger, så... Og det tror jeg egentlig, det er dem, der ligger bedst. Ja, det kan vi se her. Han vælger grøn. Den er sådan en lille en. Man kan sige, den røde dernede. Ja, den tager han måske allerede her med det samme. Det går nok frækt. Han spiller ned i hjørnet der. Ja, nu... Det var godt nok lidt våget det der, men altså... Tanken her var, at den røde var den, der lå dårligst. Og så løste han problemet med det samme, men... Han skal lige passe på hernede i hjørnet. Ah, nydeligt. Den kunne godt være gået i midterhullet, den der. Det var lidt risikabelt. Men det gik, og... Ja, der er stadigvæk et stykke arbejde her. Ja, den er meget fint. Og så skal han op fra rød her, et tyndt snit, og så skal han op og have position på sort. Hvis han får god position her, så lukker han. Selvfølgelig. Ja, det er slet ikke noget problem. Jeg vil sige, det er, på den måde er det en fænomenal kamp, den her. Det er super, super god teknik, de to spillere har. Ja, og så bringer han sig foran 4-2. Det er han godt tilfreds med i loftet her. Rydder simpelthen bordet. Og det er standarden her. Kommer man ind og får fat i spillet, så er der stor chance for, at der bliver ryddet. Ja, Kasper han får pottet en lille bal. Men selvom han får pottet en lille, der kun er 6 små og 7 store, så
så er det ikke sikkert. Altså, det kommer an på, hvordan de ligger. Man kan sige, i 8-ball her, der planlægger han simpelthen hele forløbet. Hvordan han kan få samtlige baller i. Og derfor tager det lidt tid derefter at udlægge, hvordan man lige beregner tingene. Han valgte så de store. Det var godt nok dem, der er flest af, men det er jo simpelthen, fordi det er dem, han mener, der ligger bedst. Han har en god position, han kan potte både 3 og 4 af de stribede baller, de store. Og sort ligger jo okay dernede i hjørnet som afslutning. Igen lidt opskriften med, og han kunne også have taget tilbageballen der, men, eller midterhullet, men kom af med de dårligste baller så hurtigt som muligt, er en rigtig god idé. Man kan se, nu er hans store problem, det er jo selvfølgelig den orange, der ligger over i banden. Og den lægger han op til med det samme her. Mangler altså kun 2 baller, før han skal på sort. Ja. Det var helt perfekt. Der bør ikke være nogen som helst problemer her. En nem sort til at slutte af på. Ja. Og det kunne man også se på tempoet. Det var helt uproblematisk. Og igen, godt for Kasper, at han får vundet det her med en rydning. Så der kun står 3-4 i stedet for 2-5. Det er godt nok noget tæt noget, det her. Ja, han scratcher her. Får godt nok lige en blå i der, men hvid røger i midterhullet, og ja, nu beder Kasper lige om, at han holder på den sorte der, når de trækker den der plastik trekant til oplægget. Skal lige væk fra bordet. Og nu har han så ball i hånd. Og ja, på det her niveau kan man sige, at B.L. Ofte laver den fejl i udlægget. Det kan koste ham sættet her. Så hårdt er det. Og så godt spillende er. Kasper, vi kan se, der ligger jo 5 små. Og de ligger faktisk... Ja, bortset fra den brune, der ligger over i banden der, så ligger de små faktisk bedst. Og igen her, han laver simpelthen en plan for rækkefølgen her. Igen, han vælger simpelthen den værste først. Så er den væk. Ja, og det gør han der, og herfra er det meget nemmere. Det var grund til, at han tog så lang tid.
og smart spillet her. Så træk stød. Selvfølgelig, den sorte er jo lidt lidt hæmmet af de to stribede baller der. Så han skal lige være omhyggelig med positionen. Der er en god vinkel på rød her. Altså, han ligger ikke lige på, men han har en vinkel, så han ligesom kan bestemme, hvor han vil have stødballen hen. Han spiller den nok med. Kommer om på den anden side til sort. Ja, sådan der. Og det er helt perfekt. Og igen en rydning. Altså, det vil sige, det er et loft, det han kom til at smide hvidball i midterhullet der, i udlægget. Scratchet. Det gik Kasper ind og udnyttede og rydde bordet. Ja, de to spillere, de kender jo som sagt hinanden. Har været makkere i internationale turneringer. Så det er poolbillard på højeste niveau, det her. Det kan man også se. Det er jo glimrende teknik, de har. Meget, meget stor nydelse at se de to spillere her. Selvom de jo i princippet er ret forskellige. Uha, der var Kasper også lige ved at lave noget med stødballen til midterhullet. Men han fik pottet en stor ball her. Men man kan se hernede i hjørnet nærmest kamera, at det ser godt nok problematisk ud. Der skal... Og man kan se, der ligger også de der tre over på den anden side. Der ligger to små og en stor derinde i banden, og de ligger alle sammen og blokerer for hinanden. Det her, det er et kompliceret bord. Og dernede omkring sort, det er de der fire baller. To store, to små der bag sort. Det er heller ikke helt uden problemer. Det bliver spændende at se, hvad... Ja, det er så Kasper, hvad han kan gøre her. Trækker op og prøver at udvikle den. Det kunne godt være faldet heldig ud med den røde stribede der. Der er stort arbejde i, og han har nu valgt de store. Der er stort arbejde i at rydde op her. Det ligger meget kompliceret. Svært. Der er ikke noget at sige til, at han giver sig selv god tid her. En mulighed er... Altså den orange stribe, der ligger derovre i den anden side. Han kan godt spille fra og så potte den blå stribe der, og så træk hvid over og ligesom få løsnet sin stribebald derovre. Ja, det er det, han kigger på vinklen der. Og så har han måske den brune stribe nede ved sort som gardering. Han tager godt nok lang tid om det her. Men som sagt, det er hans spillestil, det er ekstremt velovervejet, det han prøver på, og det er han rigtig, rigtig dygtig til. Ja. Jeg tror ikke, han kan se den brune stribe. Han er nødt til at spille på den orange stribe der. Det er den eneste ball, han kan... Men det ligger ikke godt her.
Og hvordan skal han komme videre derfra? Puh, ja, det ser ikke godt ud. Ja, det var flot pot, men han ville frygtelig gerne have fat i rød, der er rødstribet. Ja, nu er han helt ude af position her. Han ville frygtelig gerne have ramt den der, der ligger inde i banden. Og hans vinkel her, den er jo helt forkert. Hvis han skal potte den her, så skal den være ultra tynd. Ja, det kunne han ikke. Og hvid går også i hul. Men se, hvad der skete der. Orange ball, den lagde sig lige foran. Der er Loftis chance her. Det helt naturlige er at tage orange først. Det er den, der ligger dårligst. Og så få den ude af vejen. Vi kan se her, Lofty, han ser også nu og beregner, hvordan han kommer af med, hvad han viser. Det er der nogle poolspillere, der gør, de simpelthen viser med køen, hvor de vil hen. Han vil ned og have fat i grøn der. Det ser ikke tosset ud, det der. Han kan vist godt komme forbi den brunstribe der. Ja, det er glimrende og smart lavet, han lige bremser på den brunstribe der. Og et rigtig klokkeklart eksempel på, hvordan han tager simpelthen de værste baller først. Og så bliver det lidt nemmere og nemmere resten af vejen. Det er rigtig, rigtig klogt. Ja, han ligger lidt problematisk. Ja, nu vælger han igen gul. Altså igen den ringste bal. Det gik fint. Ja, hvis han holder lidt på brun her, igen den ringste bal, så har han to gange midterhul. Først lyserød, og så blå, og så sort. Spiller rigtig dybt her, for at bremse stødballen. Smart lige at bruge banden der. Perfekt vinkel til blå. Det her, det nu går vi ud fra, at han potter sort her. Det var et skoleeksempel på, hvordan man tænker i 8-ball. Ja, den er hjemme. Og 5-4 føring til Lofty. Et skoleeksempel på, hvordan han helt konsekvent igennem hele potteriet der tog de sværeste baller først og løste problemerne med det samme. Det var meget, meget klogt. Igen udlægge. Super, super, super vigtigt. Ja, han lavede ikke scratch den her gang, men han fik ikke noget i.
det man kigger på, det er de baller, der ligger ind i banden, og så de, der blokerer for hinanden. Vi kan se, der er to nede ved nærmeste kort bande, der man, de er så knap så problematisk. Men de fire, der ligger der, som man peger på der, de ligger godt nok specielt. Der er både to store og to små. Det er ligesom problemet. Ja, det er derfor, han kigger så grundigt hernede. Fordi det er problematisk, hvis han skal prøve at lukke i en indgang her. Og han skal have valgt, om han vil have de store eller de små. Det bliver så de små. Igen en bal, der ligger dårligt, som han får på det væk der. Men man kan også se her, at blå og lyserød, de ligger i vejen for hinanden dernede. Det skal han også lige have løst. Det eneste pot her, jeg kan se, det er da... Ja, det er gul. Så han stod hen over her. Det er problematisk, det her. Men prøv at se, hvor flot det er. Det er altså... Det er imponerende, så god teknik de her to spillere har. Ja, der er jo den grønne dernede. Ved den korte bande. Ja, det er den, han kigger vinklen ud. Og så skal han jo tilbage. Nu snitter han grøn der, potter den, og så skal han ned og have position på de to. Det ligger i klumpen dernede. Kigger væk. Det er han slet ikke tilfreds med, det her. Han skulle have lagt. Den blev for blød. Det er godt nok problematisk her. Han skal jo ikke bare potte her. Han skal også have position. Puh, ja, det er godt nok. Det er svært, det her. Den er for blød. Og igen på det her niveau. Høje niveau. Det er rækken lillefinger til lofti. Nu skal vi se, om han tager hele armen. Ja, de to, der ligger... Tæt sammen der, de er ikke så sjove. Kan han komme indenom her? Ja, det kan han. Og der er også den gule derovre ved langbanden, som er... Ja, den kan ikke gå i dernede, hvor brun ligger, så... Der er noget arbejde her. Den sværeste, han har, det er helt klart den gule over i banden der. Eller gul stribet hedder det vel. Der kan han komme over bagved nu.
Ja, sådan. Også et eksempel på fremragende positionsspil her. Er den hvide der? Den var der lige inde på kanten her. Ja, meget var han kun. Den der så position på sort. Sort ligger jo fantastisk der midt på bordet. Ja, den kan han ikke brænde. Og det bliver så lige pludselig til 6-4 her fra 4-4. Det vil sige, at nu mangler ofte kun to sæt for at nå op på de 8, som giver kampen. Så Kasper, han er altså, han er godt nok under pres nu. Ja, opskriften er, få noget i hul på udlægget og rydde bordet. Det er mere eller mindre standard for de to spillere her. Og det vil sige, at der er voldsomt pres igen på udlægget her. Ja, og der røg noget i. Fik en enkelt stor i. Og det ligger sådan pænt spredt. Den sorte 8 ligger okay til at kunne blive på det sidst. Hvis man ligesom regner bagfra. Hvis man kigger rundt, så selvom der ligger sådan en klump dernede omkring udlægspletten der, så er der stadigvæk sådan lidt luft imellem, som gør, at, at det burde man kunne løse. Men igen, Kasper, han giver så god tid. Nu skal han også lige vælge. Han vælger så de små her, kan man se. Kigger på grøn i hvert fald. Ja, det er det, han vælger. Og så skal vi simpelthen se, om han kan lukke herfra. Og det er han faktisk tvunget til, fordi hvis han kommer bagud 7-4, hvor barren loftig kun mangler et sæt, det kan han ikke overleve. Det tror jeg ikke på. Det er han spiller derned med det samme. Nu skal han have løst de der tre, der ligger der. Selvfølgelig den brune, den er der bestemt heller ikke sjov, fordi den sorte åler ligger i vejen. Der skal tænkes godt over tingene her. Ja, forsøgte at udvikle brun der, men den ligger der ikke for sjovt. Nu kigger han på, at man kan spille brun indenom sort. Det er godt nok. Ja, det kan man måske nok. Så trækker han her. Ja, hvis han vil, ja, han er nødt til at spille blå her, jo. Og så bagefter brun indenom sort. Den er godt nok tricky. Ui, ja, den kigger han på.
Og så altså, kan han lave den brune der, efter blå her. Så ligger sort jo selvfølgelig klar til ham. Det er ikke nemt det her. Den her er selvfølgelig overkommelig. Øj, hvor smart med medløb der. Og så kommer afgørelsen. Laver han brun her, så vinder han sættet, og han skal vinde det her sæt. Det gør han bare. Ja, det var en fornem afslutning. Det var rigtig, rigtig flot. En flot rydning. Simpelthen for at breake. Potter alt, hvad han skal. Og det var... Ja, det var en svær pot, den der. Og det var super, super vigtigt for Kasper at ligesom forvente det her. Bortset fra, at han vandt det første sæt, Kasper, så har han været bagud hele tiden. Nogle gange der med to sæt. Men nu er han kun bagud med et sæt. Så han er med i kampen igen. Ja, det var så knap så godt. Dry break. Altså, loftet får ikke noget i. Og det er jo helt klart til Kaspers fordel. Og vi kan se sådan, det mest oplagte, det er enten at potte den lille gule, eller den gulstribede der, så han kan både vælge stor og små. Nemt, altså komme i gang. Hernede fra hjørnet af. Sort er problematisk. Den er ligesom, den går ikke til nogen af hjørnerne. Og fordi de der to små, de ligger i vejen. Spændende at se, hvad han vælger her. Altså om han vælger de store eller de små. På en måde ligger de store nemmest, men hvordan pokker får han potter den sorte 8'er? Ja, han vælger de store, det kan man se. Ja, indikerer, at han synes, den blev lidt for blød. Problemet er, at han ligger lidt for lige på. Det er helt klart, det var den halvstribe der bag sort, han ville have fat i. Men den duer ikke for ham, fordi han ligger lige på. Han har ikke nogen vinkel til at arbejde med stødbanden.
Ja, det var super smart, det han lavede her. Så fik han lukket op for Source, og det var ligesom nøglen. Den der lyserøde med banden der, eller med midterhullet. Ja, den kan han godt potte nu, men der er en grund til, at jeg står og kigger på det. Den skal rammes helt præcist. Det er sådan en skæv vinkel. Sådan en midterhul der, det er ikke hjørnehullerne. Ja, den får han fint i. Begynder det at se lysere ud. Nu mangler han to baller, og så sort. To stribede. Og det er faktisk lidt det samme som sidst. Altså i forrige sæt, hvor han var bagud 4-6. Det er også vigtigt for ham at vinde det her sæt, fordi kommer loftet på 7, så mangler han kun et sæt. Det er for farligt. Jeg må sige, at det her det er en fantastisk skolekamp. Højt, højt niveau. Og der bliver ryddet gang på gang på gang. Fremragende kamp. Og det er også super underholdende af sådan to fantastisk dygtige spillere, som de to her er. Både Kasper Christoffersen og Bram Lofti her. At de giver hinanden sådan en kamp til stregen, at det er helt lige. Skal jeg ned til sort her. Perfekt. Og igen en rydning. Udligning til 6-6. Hey, hvor er det spændende. Og det er fuldstændig umuligt at sige, hvem er de to spillere her, der går hen og trækker det længste strå. Det er, ja, det er to ekstremt dygtige poolspillere, vi har ved bordet her. Ja, så fik han også prøvet det, Kasper. Dry break. Får ikke noget i. Chance til at lofte. De to bag ved sort ligger vejen for hinanden, og ja, de to små derude for midterhullet, de, der ligger tæt sammen, det er heller ikke det bedste. Det er jo også en super vigtig sæt, det her. Ikke? Altså, den af de to spillere, der vinder her, og lige nu er det jo Lofti ved bordet, der kommer først på 7, og dermed kun mangler et sæt. Det vil være alle tiders at være først på 7. Selvfølgelig. Ja, han har også den stribe der over ved hjørnet. Eller undskyld, over ved langbanden. Ej, hvor smart han får udviklet der. Ja, det ligger ikke lige helt, som han måske kunne have drømt om, men han har den gule stribe der, som han nok godt kan porte. Eller, nej, han vælger at snitte her med det samme. Også tit sådan en bal, der hvor man lægger tæt på, at nej, han brænder den! Øj! Og prøv at se, hvor heldig han er. Det er jo fuldstændig kikset, det han laver. Han ville jo aldrig selv have kunne komme videre derfra. Ja, kan den måske gå ned i hjørnet der, men
Øj, hvor det ligger skidt her for Kasper. Der vil jeg mene, at han var smadret hele det her loftet. At den ligger så ekstremt dårligt. Det er jo et forfærdeligt oplæg for Kasper her. Der er en mulighed. Han kan nakke på de to baller, der ligger nærmest pres. Og så håbe på, at den orange, der den dumper i midterhullet. Der ligger faktisk ikke så dårligt. Det er også det, han vil. Nej! Ej, hvor var han tæt på der. Ja, det er sjældent at se. Og det var også fordi Lofti, han var så heldig med det ekstremt dårlige oplæg her. Og Kasper, det var tæt på. Men altså, en ny chance her til Lofti. Selvfølgelig den her, der ligger over i langbanden. Den er godt nok ikke for sjov. Vi ser, hvor hurtigt han spiller. Det er hans spillestil. Og så vil han over her i vinkel. Nu tror jeg, han vil... Ja, han spekulerer i hvert fald på den der over ved banden. Langbanden. Lige snit den. Ja, han tager den ned ved hullet. Han vil have en bedre vinkel. Det fik han så der. Sort ligger okay. Den kan gå i begge hjørner. Så det bliver ikke det helt store problem. Det er den her nu over ved banden. Og så position på den røde stribe. Ah, fremragende. Det er altså... Vi har sagt det flere gange, men altså det er fantastisk teknik, de to har her. Ja, perfekt position her. Og så blev det altså Lofti, som rendte af med 13. sæt her. Og er ikke klar den bedste position nu her. Mangler kun et sæt. Kasper mangler to. Og det er ovenikøbet Lofti, der kan lægge ud her. Og vi har set flere gange, at den, der lægger ud, kan lukke. Udmærket break her. Får både en lille og en stor i her i udlægget. Umiddelbart, der ligger en grøn ind i banden der, knap så morsom, og mest spektakulært rød og orange stribe der bag sort, ligger i vejen for hinanden. Vælger altså de små her. Jeg tror, han gik efter position på grøn, men det fik han ikke helt. Ja, det er ikke så lige til det her. Altså, hvis han kan lukke nu, så vinder han jo kampen. Men det ligger da godt nok ikke ret godt nu. Han har selvfølgelig blå. Men
de andre, de spil gul og grønt, der, det er problematiske baller. Nu tager han rød her. Så har han løst det problem. Men de er ikke sjove. Gul. Ja, gul, den kan næsten kun gå i midterhullet. Blokeret af en stribeball i til begge hjørnehuller. Han kigger nu på positionen der op til gul til midterhullet. Det er noget svært noget det her. Ja, fire baller fra at vinde kampen. Men det er problematisk. Ja, så er det gule ball. Og den er ikke nem. Og hvis han potter den, så er grønt. Ja, det er godt nok heller ikke for sjovt. Der er også enormt pres på begge spillere selvfølgelig. Fordi de ved begge to, altså de kender hinanden ud af at få den anden chancen, så er der næsten med sikkerhed, så bliver det lukket. Det er hårdt. Ja, stærkt lavet. Og se herover position på grøn. Øj! Ja, han ryster på hovedet. Det var super pot, men han har ikke noget. Ja, han kan spille en underhånds her på grøn. Og den er godt nok ikke altså snit tyndt, og så grøn på tværs over i midterhullet. Nej, du er ikke. Og så Kasper. Så er det sidste chance for at holde sig ind i kampen. Ja, den er god nok. Og selvom altså specielt kan man sige, både den brune halvfarve og den blå halvfarve, de ligger derude ved langbanden, så har Kasper det store, den kæmpe store fordel, at loftet har fået så mange baller i, så de ligger ikke i vejen. Så det er et meget frit og åbent bord. Så kan han løse det ved at spille gode positionsstød her, så... Og sort ligger jo helt fantastisk, så... Det bliver spændende at se. Og Kasper er jo simpelthen tvunget til at lukke her, fordi ellers så... Lukker også lukker loftet. Spiller kvarten. Her rammer en grøn der. Ja, han kan ikke se den brune strive med den blå. Det er tyndt snit, kan lade sig gøre. Mest oplagt er selvfølgelig den røde stribet her. Ja, han vælger til tyndt snit her. Ja, nu røg sort over i banden der. Man kan stadigvæk pottes uden de helt store problemer.
Ja, så skal han have position på den brune her bagefter. Og den her, den kan altså godt brændes. Og der er godt nok også langt ned til sort. Der skal godt nok arbejdes her. Og brænder han, så er han færdig. Så lukker loftet. Men det gør han ikke. Ja, den her, den er halvgod, halvsvær. Stor afstand. Men den er der. Uha, det var et stort stykke arbejde, han fik lavet her, Kasper. Det var rigtig, rigtig stærkt lavet. Der var mange problematiske stød, som han fik, hvor han overlevede, og det var meget, meget svær rydning. Og så har vi det fantastiske scenarie her. 15 afgørende sæt om hele balladen. Og det er Kasper, han har fordelen her, han lægger ud. Og det er jo fuldstændig afgørende her, hvordan han får noget i her. Den var god nok. Han fik en stor i. Og hvordan ligger det så her? Ja. Der ligger både en lille og en stor ude i lang bande. Og selvom der ligger en klub dernede omkring sort, så er det sådan halvåbent. Det bliver spændende at se, om han vælger den ene eller den anden type baller her. Og hvis man kan snakke om pres, så får man det ikke større end det er her. Afgørende sæt. Og som de foregående 14 sæt har kørt, så lige så snart der bliver lavet en fejl, så lukker modstanderen groft set. Ja, så man kan sige, krav til Kasper, det er at lukke herfra, hvis han kan. Når han er sej. Der er ikke noget at komme efter der. Som sagt, ikke mindre end 20 DM'er i pool, og det er selvfølgelig fordi også, at der er forskellige former for pool. Men kan han gøre det herfra? Han er ude at spøge med det her. Han vil udvikle det dernede. Men hvis sort var gået i der, så har han tabt kampen. Sort må jo først komme i. Skal jo først bolles, når man har fået alle sine egne baller i. Det er godt nok problematisk her. Jeg ved ikke, om man kan snitte den der gule stribe op i midterhullet. Det kunne han. Og hvad ligger der så? Jeg vil sige, at den røde, der ligger over i langbanden, og faktisk også den der lyserøde halvstribe der, som ikke kan potte sig ned i hjørnet, det er altså noget meget svært, det han har gang i her. Uha.
et super stød, han laver her. Han kan faktisk løse begge de der problemer. Det var helt fantastisk, det han lavede her. Hold da op, det var godt spillet. Ja, der, og så lige træk tilbage, og så spille ned langs med banden ned i hjørnet. Ej! Hvad var nu det for noget? Jeg tror, han ville udvikle rød der. Det lykkedes ikke. Øj, hvor han ligger skidt nu. Hvordan pokker vil han få fat i? Ja, han kan måske godt potte i blå her, men hvordan pokker vil han potte den sidste bal? Det er godt nok dramatisk, det her. Kan han virkelig potte dernede bag blå? Ja, det kan han da. Ui, ja, den er giftig, den her. Men han gør det. Og så mangler han sort for kampen. Og den laver han, den der. Ja da. Hold da op. Sikke en kamp, vi fik her. En fantastisk kamp mellem to superspillere. Og sikke en rydning, han lavede her, Kasper. Det var så vanvittigt svært. Men han gjorde det. Og en meget, meget snæver kamp mellem to fantastiske spillere, der den vinder Kasper Christoffersen og går videre fra 8.-delsfinalen til en kvartfinale. Og det blev så altså Lofty, der blev smidt ud af 8-ball DM her i denne sæson. Og det bliver spændende at se Kasper. Men sikke en kamp. Fornemt.